Ja, det gør jeg. Det var dem, også at fortsætte at investere i Grønland. Hvis jeg må supplere lidt der, det her med narrativet om at tale om, at Grønland for at skabe et fundament til fremtiden, og alt snak om, at ting, der kan ændres i selvstyreloven, det så vil være... Vi står i en udenrigspolitisk situation nu, der kræver, at vi må rykke tæt sammen i bussen. Og det synes jeg, at det går bredere ud end kun os. Vi skal rykke tæt sammen i bussen med alle dem, vi deler værdifællesskab med. Det er jeg glad for, at det går i gang nu. Og så er det ja, til dig, og så går vi herover. Vi har taget dialogen internt i rigsfællesskabet nu. Det vi har sagt rimelig klart fra starten af, det er, at vi er klar til et stærkt partnerskab. Vi er klar til mere udvikling, men vi vil gerne have respekt. Jeg synes ikke, man kan have nogle partnere, hvor der ikke er en form for gensidig respekt. Det synes jeg klart, den grønlandske regering har meldt ud, og det har de grønlandske partier også. Vi vil aldrig nogensinde være et stykke ejendom, der kan købes af nogen som helst. Og det er den besked, jeg tror, der er vigtigst at forstå. Så kan vi snakke samarbejde i gensidig respekt med hinanden. Ja, til dig, og så går vi herover. Omkring USA, og vi har håndteret sagen sammen med... Og vi har allerede nu en rigtig god dialog. I dag har vi især brugt tid på det, vi kan kalde sådan vores egne interne forhold. Vi indgår i et rigsfællesskab med hinanden, og det rigsfællesskab skal være godt for alle tre parter, og det skal være moderne, og derfor går vi i gang med en modernisering nu af det grønlands-danske forhold. I forhold til konsulatet i Nuuk, så ser det ud som om, at der er i gang med sådan en... Well, we are in a situation now where we need to stand together. The talks from the United States have not been respectful, and it have been based on, or the words used have not been respectful, and that's why we need to, in this situation, stand together. And I totally agree with that. Og det synes jeg, at det går bredere ud end kun os. Vi skal rykke tæt sammen i bussen. Det er meget vigtigt for mig at sige nu, det er, at til trods for, at vi har den, så har vi også en meget vigtig dialog. Tak skal I have.